Mit navn er Michael. Vi vil gerne fortælle om 3 forskellige tørringsprocesser. Et af dem, det er lufttørring, og det kan fx ske i sådan det her varmeskab. Så det man gør, det er, at hvis man har sådan en stof her, der er fugtigt, og man godt vil tørre det, så er det meget vigtigt, at man findeler overfladen, fordi så tørrer det hurtigere. Så putter du bare ind i varmeskabet, og regulerer for den temperatur, du godt vil have, og tænder den. Her har vi så anden metode af tørring af stoffer. Den kalder man for tørring af væske med vandsugende stoffer. Så har vi en exsicator her. Og det man gør, når man åbner den, det er, at man holder den ind til sig og slider den ud kontrolleret. Fordi ellers så ødelægger man tingene, og det vil vi jo ikke have, vel? Og nedunder, der putter man sådan nogle her silika, som er tørresten, som suger alt fugt til sig fra det stof, du godt vil tørre. Så det jeg gør, det er, at jeg har mit hvide væske her, som jeg godt vil tørre. Det ligger jeg midt i. Og igen, så er det meget vigtigt, at man smører den her med hanefedt, og slider den på stille og roligt, så den er helt tæt. Her har vi så et tredje tørringsproces, som vi kalder for vakuumtørring. Og der bruger man igen sådan her exsicator, men her er det så en snude, der fører herover til. Og det der så sker, det er, at når man tænder på vandet, så vil vandet tage luft med ned, så det skaber undertryk i den her. Så det suger alt, man gør det her til vakuum, man suger alt luft og så videre ud af det. Og igen, der bruger man silikasten, det kan man bruge, og det kan under til at suge mere fugt ud af også. Det vi har puttet i, det er natriumklorid, som er en lille køkkensand. Og det er meget vigtigt, at man slukker for den. Så må man ikke hive den ud herfra, for det skal ske det, at vandet bliver suget tilbage igen her. Så man hiver den op her, så vandet ikke ryger tilbage, og så meget vigtigt, at man lukker den her så hurtigt som muligt, så vakuumen forbliver nede i vores exsicator.